Hej, mit navn er Claus. Jeg er tilbage her hos Klinika, hvor jeg var i oktober i 2021. Der fik jeg lavet min første herretransplantation, hvor jeg fik puttet ca. 4.000 hår i. Det var en super god oplevelse. Jeg synes, at hele servicen var virkelig god. Du skal slet ikke bekymre dig om noget som helst. De tager sig af alting, så fra det øjeblik, du flyver fra lufthavnen til du lander, til du ligesom kommer til klinikken, er der nogen, der ligesom tager sig af det, så du slet ikke på nogen måde føler dig usikker eller noget. Der er også rigtig gode oversættelse. De har nogen, der taler virkelig godt engelsk, så du føler hele tiden, at du kan følge med i, hvad der foregår. Så derfor har jeg valgt at komme tilbage her nu, for lige at få lavet et anden omgang, fordi jeg lige synes, jeg havde brug for lidt mere, håret blev lidt tykkere, og at der var visse steder, som godt kunne bruge at få de sidste touch-ups, så det hele ligesom ser godt ud og hænger sammen. Så jeg kan stærkt anbefale at komme til klinikker her i Tyrkiet.